Mika, kan du godt sætte? Nå, venner, I klar? Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Ej, jeg satte nogle ballonger. Bandit. Bandit. Gammel kone. Mor, gammel rav. Ej. Så er vi bare. Mor, gammel rav. Gammel rav. Ej. Hele øjne. Skid, skid, skid. Nej. Måske og tjorsk. Nej. Ja. Jeg kan se, jeg selv har endnu. Sådan. Sådan der. Så har vi delen inde på. Jamen, Mia, du giver bare sådan en lille gå, når vi skal gå. Mor er fine, kan du tjorsk? Hvad skal lave det så vanligt? Ved du hvad? Er der god lyd derude? Derude, der filmer det. Skal vi spørge, om de kan høre, hvad vi siger? Kan I høre, hvad vi siger derude? Kan du sige det, Magda? Kan I høre, jeg sidder herude? Præcis. Kan I høre, hvad vi siger? Kan I høre, hvad vi siger? Kan I lige skrive, ja, det kan vi godt, eller hvad sidder I og mundaflæser? Hmm? Skid, skid. Ej, altså! Mor er skide meget tavlet. Nej, nej, nej. Kan I høre os derude? Ja! Ja, det kan I. Ja, kan du kone, mor? Du. Kan du kone? Ved du hvad jeg siger? At jeg ved hvad jeg siger? Jeg siger, at jeg sidder med sådan en to gamle tanter her. Der er masser af gennemsnit. Mor, fin, jeg kan tåle. Altså. Prøv at høre, nu skal I koncentrere jer, ja. Fordi vi har faktisk næsten 200 med til vores sæsonfinale nu, så nu kan I godt sige velkommen. Ja, som Dan gør. Nu siger vi velkommen. Er I klar, piger? Ja! Vi siger... Velkommen! Magda, vi kunne jo godt sige, velkommen til Danmarks lykkeligste sæsonfinale. I hvert fald mini-udgave. Det siger vi. Skal vi ikke sige, vi skulle have haft lykkekop, men nu har vi bare en... Lille, men kæmpe fest, yeah. I Sønder Tranders. Og jeg er med os i kælderen, præcis. Så vi siger hej alle sammen. Hej skid. Åsa, og i dag, der har jeg faktisk to, de har lige kaldt mig en gammel dame, de her to gamle tanter her ved siden af mig. Hej, Magda. Ja, så kan I ikke lige sige, hvad I hedder. Ja. Magda og Kaja har jeg med, og det er jo to sublime håndboldspillere, jeg har fået lov til at have med i dag. Og så vil jeg rigtig, rigtig gerne høre jer derude. Hvor kommer I fra? Gider I ikke? Gider I ikke lige at skrive, vi hedder det og det, vi kommer fra den og den klub, og det vil bare være så dejligt. Kan I ikke lige skrive? Nå, piger, er I klar til at holde en kæmpe fest i dag hernede i Sønder Tranders? Ja, nej, det bevæger sig! Det bevæger sig. Det er okay, live. Det går ikke så godt. Sådan, kan du tænde dig, Marte? Ja, må jeg høre, hvem der er med? Vi har... Ja, det går fint. Vi har nogen med fra Færøerne. Fra Færøerne, Marte. Det er Færøerne. Alice. Det er Alice. Vi har Sønderjyske Kids-børnene klar. Sønderjyske Kids. Det er de blå. Det er de blå. Vi har Mads klar. Vi har Mads. Hej, Mads. Vi har Michael. Han sidder og ser med ned fra Kolding. Hej, Michael fra Kolding. Vi har Natasha Ford med også. Ej, hvor godt! Og Sebastian fra Varde Cool Kids. Ej. Er max klar. Ej, hvor er det godt. Vi har Jakob Frank med. Jakob Frank! Vi har Laurits med. Laurits. Sådan. Laurits. Ja. Ej, Magda, det her, det er jo ikke et... Her kan man jo ikke bare få kæreste, Magda. Ja, altså, kunne I godt tænke, at jeg får en kæreste? Ja, Paul. Paul. Det tror jeg også godt, man kan i Lykkeliga. Der kan man faktisk også få kærester. Prøv at høre, vi har Ida med. Vi har Anna fra Blue Stars med. Hej Anna, og hej Ida. Og så vil jeg gerne have en rigtig særlig velkommen til Magnus fra Højkids. Magnus fra Højkids. Ølstykke. Magda, kan I ikke sige hej? Magnus, hej. Kaja, kan du ikke lige sige? Vi har Anders fra Skive med. Vi har Kanonkids med op fra Frederikshavn. Og det er Frederikshavnerne, Magda. Lige vildt det her. Ja. Vi har Isa med fra Unikids. Hej Isa. Og
Lina fra Aalborg. Vi har Jeppe med fra Sverigeslev. Åh, Jeppe. Hej med dig, Jeppe. Vi har selvfølgelig Mia med fra Aalborg Kids. Hej, Mia. Og Laura, så har vi med Laura. Fra Aalborg Kids. Og Emilie, ej, de er der alle sammen. Emilie, Magda vi, og Kaja, vi savner dem alle sammen. Jeg savner dem alle sammen. Nej, og ved I så, hvem vi har med? Nej. Cheftræneren fra Hillerød, Lykkestjerne. Ej, vi har cheftræneren fra Hillerød med. Hej! Og det er faktisk et helt nyt hold, Magda. Hej. Okay. Lad os så se, hvem har vi så ellers med. Så har vi Gry fra Mov med. Åh, oh, Gry! Hej, Gry! Åh, oh, Gry fra din klasse, Magda. Og vi har Joachim. Joachim fra Bjerringbro. Ej, og jeg kan jo også godt lige se her. Åh, oh. Åh, oh, oh, oh. Den falder ned, den her du. Den er ikke klar til en fest, Magda, vel? Vi har Luca fra Lynghedens Lykkebørn med os. Hej, Luca. Åh, oh, det er helt fra Grindsted. Kan I ikke lige sige hej, Luca? Kaja, kan du ikke lige vinke? Mark med fra, ude fra... Mark? Er det vores Mark? Mark fra Aars. Ah, det er fra Aars. Hej, Mark. Og Loke fra Vildbjerg. Ej. Det er helt vildt, alle dem, vi har med. Ej, hvor er det så fedt, I er med i dag. Hvor er I bare så... Magda, de gider, og Kaja, de gider mig så med. Vi har Charlotte Espensen med, og det er Kajas faster. Ej, hej faster. Charlotte er med. Kaja, kan du lige gøre sådan her til hende, så bliver hun bare så glad. Det er helt vildt, den fest her. Ej, fedt. Og Michael, jeg kunne også lige se, at vi har faktisk Mathias fra Ringsted med os. Ja, det er rigtigt. Ja, det er fedt. Men Michael, har de set, hvor flot du er i tøjet i dag? Ved du hvad, jeg har faktisk lige vist. Nu skal I lige se her en gang. Fordi det er jo simpelthen... Jeg misser guld. I dag er det ja, jo simpelthen det er fint. En festdag. Ja. Så derfor så har vi også kameraer på vejen. Hej, Alak. Ej. Og vi har gæster med, ja. Vi har præmier, ja. Vi har overraskelser til alle Lykkeliga-spillere i hele præcis. Danmark. Præcis. Så altså, der er fuld fart på. Der er fuld smadret på. Så nu sender vi lige over til Rikke her igen. Yes. Jeg ved ikke, om Michael, om man kan komme til at filme lidt over på vores præmier herovre. Det er faktisk sådan, at vi kommer til at stille et spørgsmål undervejs og sådan noget. Så har man mulighed for... Ja? Åh, oh, den bevæger sig, duen bevæger sig. Ej, pyt med det, Magda. Man kan vinde nogle trøjer fra normal. Man kan vinde halsterklæder med Lykkeliga bagpå. Man kan vinde vores dejlige trolde. Man kan vinde Lykkeliga drikkedunke. Og så det her til sidst, det skal jeg nok lige fortælle jer om. Det er en lille gave til jer alle sammen. Den skal vi nok lige tage til sidst. Så det er vores præmier. Og så er det sådan noget, ligge her. Ja, og det kommer vi bare lige til bagefter, Magda. Det er en masse plæder, sådan noget. Ja, præcis. Og en børster. Præcis. Og nu falder det her ned. Og en trædunk. Ja, præcis. Vi redder lige det her hurtigt. Vi redder lige det her hurtigt. Vi siger bum, og så siger vi bum lumsen. Undskyld, undskyld, undskyld. Der sker lige lidt mekanik her i... sådan, og så sætter vi lige ja, min computer på. Sådan her. Det er live TV, når det er bedst. Yes! Du er smukt i hele verden! Præcis! Vi giver lige Magda en lille hånd. Nå, Michael, inden jeg fortæller om de her præmier og sådan noget, så synes jeg lige, at vi skal prøve at lave en bølge, piger. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig, at jer derude, I ligesom laver en bølge af hjerter, eller bølger af tommel op, eller hvad I nu har lyst til, så er det jeres måde at lave en fælles bølge på. Fordi vi skulle jo have været i Herning, vi skulle have haft en kæmpe håndboldfest, gala og alt muligt. Og nu sidder vi i en kælder. Altså, det er jo også godt nok at sidde i en kælder. Det er jo bedre end ingenting, ikke? Men nu starter vi lige med at lave en bølge. Er I med, piger? På det? Ja. Ja. Jeg starter. Kaja, er du så med? Ja. Ja. Så siger vi... 1, 2, 3, så kører den, ja! Og så sætter vi os ned, og så er Magda, hun starter den. Ja, vi skal selvfølgelig have Michael med, vi kan ikke glemme ham. Ja. Og ja, jeg starter. 3, 2, 1, wow! Og så er det Michael, der starter. Ej, det er så fedt. Det er så skide godt. Yes, jeg falder. Ej, den her du, den har vi ikke været for gode til, vel, Magda? Bum, bum, bummelum, bum, bum, bum. Det er selv. Ja, det er ikke så godt. Nå. Inden vi skal i gang, så skal jeg fortælle jer lidt om, hvad vi skal lave. Men først vil jeg fortælle jer om en stor overraskelse, vi har. Og det er, at Himmerland har været så søde. Hov, Magda, I skal lige være stille. De har været så søde at sætte et ophold på, et weekendophold på højkant for en Lykkeliga-familie.
Og det kommer vi tilbage på til, så det er en rigtig, rigtig flot, flot, flot præmie, de har sat på højkant. Det er vi super glade for. Det kommer vi tilbage til. Og jeg bliver nødt til lige at bryde ind her, ja, fordi der kommer en vigtig besked fra Nikolaj Fransen. Ja, ja. Og jeg synes, Nikolaj, han får min eneste fedtepræmie fra ja. Han skriver, kameramanden er flot. Kameramanden er flot. Fransen, skal jeg ikke lige gå over og finde en præmie? Ja, en til at finde en præmie. Ja. Bummelumsen, Nikolaj. Det kan godt være, at du synes, at kameramanden er pæn. Altså herfra, du skulle bare se, hvor nogle bukser han er på. Men Nikolaj, den her, det er til dig. Mor! Ja, Magda? Se her, mig ej, hvor er I søde. Nu er jeg ved at falde. Ej, hvor er I søde, altså. Så lægger vi lige den til side. Nå, så det var altså, det var Nikolaj Fransen. Hvis nu du lige skriver en besked til os, så er der en præmie til dig. En trold. Ej, det er godt. Nå, men Michael, noget vi også har glædet os virkelig til at fortælle, det er jo at, ja, pyt med det, den du er bare så dum, ikke også? Det er faktisk at fortælle jer, at alle Lykkeliga-spillere, de får et brev fra Lykkeliga her om nogle dage, hvor der står, at de skal på skattejagt i normalbutikken, den lokale normalbutik. Der skal man på skattejagt og gå ud og lede efter nogle ting og få præmier med sig hjem. Det hører I mere om. Der laver man også skattejagter. Ja. Men nu her, Magda, så er det faktisk skattejagt hos ham her, Magda. Tutlut. Ham her, som vi skal skyde på lidt senere. Ind i normalbutikken, ind og lave en skattejagt. Men også det her tilkælde her. Præcis. Vi går over på plads igen. Bumlum, er I stadigvæk med derude? Er I med derude? Og hvad siger I til den overraskelse? Skal vi ikke lige lave tommel op? Hjerter, og hvis man synes, det er en dårlig idé, så kan man godt lave sådan en her. Men altså, hvem kan ikke lide skattejagt, og hvem kan ikke lide præmier? Ikke også, piger? Ja. Ej, prøv lige at være. Over fra Bornholm, der har vi fået forlyden om, at Mathias har festtøj og guldhat og solbriller på. Ej, Mathias, kan du ikke lige lægge et billede ind, så vi kan se dig? Ja. Hva? Altså, jeg synes, Mathias, han skal have en lille gave for det. Og der synes jeg, Mathias, du får et Lykkeliga halsterklæde. Jeg lægger det her over i bunken, så kan jeg nemlig huske, hvem jeg har givet det. Så får lige din mor til at skrive til mig, og du får et Lykkeliga halsterklæde. Er du med på det? Mhm. Lægger vi der. Bummelumsen. Jeg har ikke noget drik. Er du også tørstig? Jeg er også tørstig. Ej, vi skulle have haft noget champagne. Jeg får lige bestilt nogle drinks. Ja, præcis. Kaja, kan du ikke tage den her? Jeg er tørstig. Ja, og den her? Ja, er det dejligt? Ja, det er jo godt. Sådan der. Bummelum. Nå. Mette, hun siger, det lyder spændende med skattejagt. Sådan der. Og I får som sagt en mail på det. Jeg der ikke lige har hørt helt, hvis jeg ikke har forklaret mig super godt, så kommer der en mail her om et par dage omkring, hvad vi skal. Nå, piger. Skal vi i gang? Yep. Yes. Hvad er det? Åh, ja, Magda. Magda, hun har lavet den fineste seddel, hvor der står navne på. Ja, der står Kaja. Ja. Står der ikke også Michael bagpå, Magda? Jo, her. Ja, præcis. Vi ses, Magda. Ja. Den er bare så fin, det er ikke? Ja. Så hvis man synes, at det går lidt stærkt på gangen, så vil jeg lige lidt... Ja, jeg skal nok også lige komme videre med. Og vi skal videre med. Vi har en overraskelse. Da-da-da-da. Skal vi lige lave trommevækkeren? Trommevivl. En trommevivl, og det er, at vi har en special guest, der kommer i dag og besøger os, Magda og Kaja. Ved I, hvem det er? Ja. Nej. Farvel, Lykkeliga. Nu skal jeg høre her. Vi skal præsentere vores allesammens... Magda skal lige have lidt at drikke. Hun er lidt tørstig. Skal præsentere vores allesammens skridt. I ved hende, der synger Vi er Lykkeliga. Hende vi elsker at danse til, hver gang vi har live-træninger. Hende vi elsker, hver gang vi kan komme ud og spille håndbold. Så vi giver... Der kommer drinks. Ej, så dejligt. Skal vi lige skåle, inden at Grit hun kommer? Vil vi gøre det?
Skål der. Tudelut. Skål for det. Åh, kæmpe jul. Og så noget. Ja. Ikke jul. Så, vi laver en trommevivl, og så kommer vores alle sammen skridt ind ad døren. Tudelut. Velkommen. Kan I lige klappe, Mia? Velkommen til, Grit. Tusind tak. Og tak, fordi du vil komme til Lykkekop. Ja, men jeg har glædet mig. Og jeg havde jo selvfølgelig set frem til Herning. Ja, præcis. Men altså, når nu det ikke kunne blive der, så er det her. Så Søndertrand er så også fint sted, ikke? Der er ikke noget der. Ej. Men prøv at høre her, Grit. Altså, er du klar over, hvor mange af de der børn derude, der bare elsker din sang? Den er virkelig kommet ind under hjertet på os alle sammen. Ja. Ja, nu får vi lige nogle korpiger ind. Kom her ind, piger. Og Magda og Kaja, I skal også komme ud på gulvet, fordi nu har vi den store overraskelse. Og det er, at Grit skal synge for os. Og vi har Augusta, vi har Nynne, vi har Magda, vi har Rosa, vi har Kaja. Og ikke mindst mine store dansemoves til at danse. Så Grit, er du klar? Ja, jeg er klar. Og jeg håber jo, I alle sammen er klar hjemme i stuerne, så I synger med, og I danser med, og I synger og danser med her også. Yes. Ja. Så gør vi et fest ud af det. Yes. 1, 2, 3, 4. Jeg ville gerne spille håndbold af med. Og nu skal I huske, hvad med derude. Jeg ville lykke lige af lille mig selv. Nu er jeg håndboldspiller lige under mig. For nu vil jeg jo være mig selv sammen med dig. Nu tror jeg på mig, og nu tror jeg på dig, og nu tror jeg på os. Vi vil kæmpe og slås, for sejren. Ja, Lykkeliga, der var sammenholdet bror i Lykkeliga. Hvem er det, end du tror? Det er noget, vi ikke kan. Vi er sammen alle mand. Grønne stjerne, store som lille, lykkelige. Vi vil spille håndbold. Hov! Vi kan lade sig gøre. For her er øjseloftet på. Ej, hvor er I gode. Vi elsker, at vi er fra Kampo til Kærfæs. Og vores fællesskab, det er. Her er din mekanik, og nu tror jeg på dig. Og nu tror jeg på dig. Og nu tror jeg på os. Vi vil kæmpe og slås og sejre. Ja, så kommer vi! Her min holde gror i Lykkeliga. Jeg vil pære, end du tror. Ikke noget, vi ikke kan. Vi kan jo sammen alle mand. Og så er det for familie. Vi er lige. Vi spiller håndbold. Vi spiller håndbold. Vi har lukket i hans lukket. Vi har skrevet og mynder. Vi er vores håndbold. Med alle hylder og hylder i vores. Nu tror jeg på dig. Nu tror jeg på dig. Og nu tror vi på os. Og vi kæmper og slås. Og sejrer. Kom så! Ja, kom så med! Lykkeliga. Jeg var sammen holdet bror i Lykkeliga. Ikke noget, vi ikke kan. Vi står sammen alle mand. Vi står stjerne, så som lille Lykkeliga. Vi vil spille håndbold. Vesten på panden giver vi den vilde gas. Så skal vi lige lave en af. Hov. Vi kan spille vores vind. Nu tror jeg på os. Og nu tror jeg på os. Og nu tror vi på os. Og vi kæmper os. Og vi kæmper os. Og vi kæmper os.
alle gror i Liga. Det er end du tror. Der vi ikke kan. Vi står sammen alle mand. Hvad er med du som i Liga? Vi vil spille håndbold. Kom så venner! Liga. Hvad er med holde gror i Liga? Det er end du tror. Ja, ikke kan, vi står sammen alle mand. Hvor stærne du smiler, disse ikke er vilde spille håndbold. Lykke Liga. Ej! Ej! Nå. Ej! Sangen både her og hjemme. Ej, hvor er det os, der tanker. Tanker. Det er os, der takker. Prøv lige at skrive noget fantastisk til Grit derude. Altså, var hun ikke bare fantastisk? Ved I hvad, jeg har faktisk her en kommentar fra Marianne Juhl Jensen. Ja. Hun siger, at Mathilde, som der nok er Lykkeliga-spiller, hun synes godt, at vi kan synge den i kirken til næste lørdag til hendes konfirmation. Ej, ja. Så Mathilde, hun skal faktisk konfirmere sig. Jeg synes næsten, hun skal have en præmie. Skal hun ikke? Ja, det skal hun. Mathilde, vi finder en. Jensen. Mathilde, hun skal have en. Vi finder lige en gave. Ja, det skal hun. Hun skal have et halsterklæde i gave. Det er da klart. Det er til dig. Mathilde fra Grænsted, det er til dig. Ja. Ja. Så Marianne Juhl Jensen, yes. Du skriver lige en besked. Marta, så lægger vi lige herover. Så har jeg styr på det. Og Marta Lundsgaard, så skal jeg lige have dig til noget. Ja. Det var fordi, at Grit, hun skal jo have noget lige for at komme og spille for os. Og hun er jo fantastisk til at lave danser til os og alt muligt. Så Marta, hun synes, hun skulle have en buket blomster. Så Marta, kan du ikke lige smutte over og tage blomster, når du har været nede at købe? Og så give til Grit. Kan du gøre det? Ja. Ja. Bummelumsen, og de kommer der. Velbekomme. Prøv lige at se, hvor de står rigtig flot lige der. Ja, ved du hvad, man skulle tro, hun kendte, altså virkelig, virkelig kendte, hvordan det så ud derhjemme, Grit, ikke? Jo. Ja, præcis. Lige præcis. Tusind tak. Ej, det var sådan, skal vi give Grit en kæmpe hånd. I lige måde. God sommer, Grit. Vi ses. Der er masser, der søger, siger, at de har sunget. Så, og Gustav, så skal vi lige, nemlig have ind i en næste ny overraskelse ind. Lige om lidt. Prøv at høre her, venner. Kom, piger, så kommer I med herovre igen. Nej, nej. Og Kaja er lige blevet konfiskeret. Ja. Og Kaja? Må jeg låne den af Kaja Musen? Og vi troede, at det var en god idé at købe dem. Det er rigtigt, at jeg har købt dem her. Og det er en rigtig dårlig idé ikke at gemme dem dårligere væk. Altså, ja. Sådan, har vi styr på det hele nu? Ja. Ja. Nå, venner, jeg skal lige høre jer derude. Er der nogen af jer, der bruger Grits sang, når I spiller håndbold? Eller hører det en gang imellem? Kaja, gør du det derhjemme? Ja, hører Grit? Hmm? Hvem med dig, Marta? Kan du også godt lide Grit? Ja. Hun får altså sådan lige sådan en tommel op der. Det gør hun altså. Ej. Nå. Men vi er jo faktisk kommet. Vi har et par kommentarer her. Skal vi have det? Mm-hmm. Der står her, Anna, hun har sunget så højt, at nabobyen kunne høre det. Ej, hvor godt. Altså prøv at høre, Michael. Hun skal jo også have en gave. Ja, det skal hun. Anna skal have en gave, fordi hun har sunget så højt. Og Bjarne, hvis du sender Ja, jeg skal sætte mig ned. Her, Marta, prøv at sætte dig ned, Musse. Det er sådan en rigtig fin trøje her. Fra normal, der står noget meget sjovt bagpå. Anna, det er din, så husk lige at skrive en besked. Det er Bjarne Berg Sørensen, der lige skal skrive en besked på vegne af Anna. Ja. Det er det dig, der er heldig, Bjarne, du får den, for det er noget med, de er large, de der trøjer. Det er nemlig, de er alle sammen large. Der havde vi desværre ikke lige noget, vi lige kunne trylle med de der størrelser der. Ej. Jeg Så er der faktisk... Så er Malene Carlsen. Hun siger, hun vil sætte Lykkeliga-sangen på i morgen til Hillerød Lykkestjernernes træning. Ja. Så kan det være, at de også kan lære den fantastiske sang. Du får det her helt lige med. Men Magda, den skal vi jo lige bruge bagefter. Så den skal du lige gemme lidt endnu. Det er jo faktisk sådan, at Malene derude...
Hun har lige startet et lykkeliggehold op i Hillerød. Så jeg synes altså, Michael, hun skal have en lille præmie, fordi at hun er en mega sej træner. Så hun skal altså også have sådan en normal trøje her i størrelse large. Håber, den kan passe dig. Det satser vi på. Ikke? Så skriv lige en besked, og så er den her trøje din, Malene. Bommel Lumsen. Værsgo, den er til dig. Værsgo, den er til dig. Præcis. Kuku. Ja. Bød. Altså, helt ærligt. Mor, luk øjnene. Luk øjnene? Skal jeg lukke øjnene? Ja. 1, 2, 3. Bød! Ej, jeg blev godt nok helt forskrækket. Altså, det gjorde jeg virkelig. Jeg har også Anna Jacobsen. Ja. Hun siger, at de har fuld skrue på sangen ude i haven. Ej, fedt. Så I sidder ude i haven? Det er fedt, Magda. Vi er ikke kommet udenfor endnu. Altså, er vi jo også ude i en lille gave der, når man er ude i haven og synger den sang der? Ja, det kunne man da godt. Det synes jeg også. Vi er simpelthen ude i et halsterklæde til Anna. Det var Anna Jacobsen. Anna Jacobsen, der står lykkeliga bagpå. Det er lidt så får du en præmie også. Præcis. Så kaster vi lige her over hjørnet. Tudelihut. Tudelihut. Nå. Nå. Vi skal simpelthen til det nu. Vi har besøg af en rigtig, rigtig, rigtig flot fyr. Og I to der, kan I huske, hvem det er? Kan I gætte, hvem det er? Ja? Det er Lars. Hej, det er rigtigt. Vi får besøg af Lykke Lars. Og vi har simpelthen glædet os så meget til det. Nu kan vi det! Skal vi give, ham? Vi giver trommevirvel Marta, og så kommer Lykke Lars ind. Og velkommen til Lykke Lars! Så kom han endelig! Ej, fedt. Fedt. Okay. Bum. Og det er jo sådan, det er jo lidt sjovt det der med, at Lykke Lars, han bare sådan går rundt, og han kan ikke rigtig sige noget, vel? Og altså, Lykke Lars, forstår du, hvad jeg siger? Nej, så han forstår udmærket godt, hvad jeg siger. Det er fordi, han driller mig altid. Så han kan høre, hvad vi siger. Jeg har set. Har du set ham på min telefon? Ja, på din. Ja, det kan jeg godt huske, hvor han lavede alle mulige tosse hilsner, ikke også? Præcis. Men nu kommer vi faktisk til den der store konkurrence, hvor man kan vinde et weekendophold for en lykkelig familie i Himmerland, heroppe i Nordjylland. Og den konkurrence går faktisk ud på, at vi skal finde et godt navn. Eller det skal vi ikke, fordi hvad tror I, at Lykke Lars' kæreste hedder? For Lykke Lars har nemlig en kæreste. Kan det være Lykke Lone? Kan det være Lykke Mona? Kan det være? Så prøv lige at komme med jeres kommentar hernede og så sige, hvad tror I, at Lykke Lars' kæreste hedder? Er I med på det? Mhm. Nå, ja, Lykke Lars har en kæreste, og jeg glæder mig simpelthen sådan til at se, hvorfor nogle kommentarer, der kommer, og hvad hun kan hedde, eller han kan hedde, eller hun kan hedde, eller hvad nu man siger. Ja, ja. Nu er det Rosa, der styrer kameraet. Hun er simpelthen vores TikTok-ekspert, der ligesom styrer det nu. Ja. Vi har Vivi Larsen her, spurgte lige om, om Grit ikke kunne komme og synge fredagssang sammen med Philip Faber. Ej, hvorfor har de ikke tænkt på hende til det? Jamen, det er også rigtigt. Ej, Michael, der henter jeg lige en drikkedunk til Vivi. Er du med på det? Yes. Ja, Vivi? Jo, Vivi Larsen. Vivi Larsen, send en besked, så får du en drikkedunk. Mm? Okay, de begynder allerede at komme ind, ja. Forslagene. Så kommer forslagene ind? Lad mig se. Vi skal lige have Lykke Lars hen. Kom hen så, til mig. Du lige kan være med her. Ja. Så. Det bliver lidt spændende. Altså, fordi så må Lykke Lars jo sige, nej, og så kan han sige, jo. Der er Christina, hun spørger, om hun hedder Lykke. Det er hendes gæt. Det blev simpelthen et nej, Lykke. Jeg synes ellers, det var et rigtig fint gæt. Hvad siger I dernede? Nej, det blev et nej. Så har vi nogen, der spørger, om det er Lykke Lise. Lykke Lise. Måske det er lidt af derhenad, måske. Lykke Lise. Åh, det kunne også bare være dejligt, hvis Lykke Larsen bare lige sådan kunne sige ja. Eller, men altså det kan han ikke, for han kan ikke sige noget, men han er god nok alligevel, ikke også? Altså det, ja.
det ramler ind af de her. Jeg skal forstå. Ja. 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 Så kan jeg sådan her, så kan jeg sådan her, så kan jeg sådan her, så kan jeg sådan her. Åh, det er da en god idé, Magda. Så har vi styr på det. Ja. Godt tænkt der. Og hvor går det stærkt med de her beskeder her. Ja. Der er en, der siger, heldig Heidi. Heldig Heidi? Den synes jeg, jeg virkelig er god. Det er men det blev et nej. Det blev et nej. Nå, er det andre, der kunne komme med et bud? Ja, det er simpelthen lige før, jeg ikke kan følge med her. Nej, fordi der kommer... Altså, Lykke Lolla. Lykke Lolla. Nå, det var også sådan lidt, det kunne godt overvejes, men det blev et nej. Lykke Lisa. Lykke Lisa. Nej, altså Lykke Lars, han tager jo heller ikke bare hvem som helst, vel? Altså, det er jo ikke bare lige sådan... Lykke Mona, er der nogen, der siger? Lykke Mona. Kunne også være... Nej, kommer der flere derude? Leila. Ja. Er der nogen, der får... Lykke Leila. Nej, der bliver simpelthen lige... Ved du hvad? Jeg tænker faktisk også over, mens der kan komme de her forslag med navnet, så kunne vi jo også godt lige lave den her lille tossede idé, vi har fundet på sammen med normal Michael. Kunne det være fint? Men så lige kommer med nogle navne. Tænk på nogle navne. Det er sådan, Magda, prøv at komme op til mig. Og Kaja, vi plejer jo altid at spille med håndbold, ikke også? Og det giver vi ikke i dag. Det giver vi simpelthen ikke i dag. Så prøv at se her. Vi har fået en målmand fra normal til at komme og stå i mål i dag. Så i stedet for simpelthen at skyde med håndbold, så har vi tænkt, at vi kunne smide med lidt slik, vi kunne smide med popcorn, vi kunne smide med vådservietter, drikkedunk, vingummibamser. Præcis. Og så kan man se alle mulige ting. Og så kan man se, om man kan skyde i mål, om vi kan ramme simpelthen mål. Det kan være, at Lykke Lars også skal være med til det. Så kan vi også Ja, præcis. Hvor skal vi sige, at vi skyder fra? Lykke Lars starter. Ja, præcis. Prøv at se her, vi siger det her. Så kom den på plads, gamle jæsen. Gamle jæsen. Prøv at se, Kajsen, vi skyder den til Lykke Lars her. Og så stiller vi den her. Og så skal vi skyde herfra. Er vi klar? Må jeg se, om der er nogen af jer, der kan score på mål med sådan nogle tossede ting her? Altså, må man godt smide med ting hjemme hos jer? Jeg ved det ikke. Men altså, prøv at gå ud i køkkenet, og så prøv at se, om tager noget, og så se, om I kan ramme noget. Ja, Kaja, du kyler bare afsted. Må jeg se, om du kan score? Ja, der blev mål! Så har vi Kaja, kom så! Må jeg se, Kaja? Må jeg se? Må jeg se, Magda, så er det dig? Hvad skyder du med? En drikkedunk? Jeg går lidt til siden. Ja, der blev mål! Yes, Lykke Lars. Og så har vi Lykke Lars. Må vi se? Der kommer popcornene, popcornene kommer. Og prøv lige her. Det er jo sådan, at Lykke Lars, han elsker popcorn. Elsker popcorn. Ikke også? Smager så godt ind i maven, ikke? Ja. Åh, det bliver så spændende. Må vi se, om man kan score? Ja, det kunne han! Nå, popcorn! Woo! Så er det dig, Kaja. Hvad kan vi mere finde på? Hvad skyder du med? Åh, du skyder med isterningsposer. Sådan! Målmanden tog den! Sådan der, så har vi Magda Lundsgaard. Spiller nummer... Hvad nummer har du, Magda? 24. Magda Lundsgaard, spiller nummer 24. Og vi skyder med slikken. Er vi klar? Yes. Ja, nummer! Woohoo! Så har vi Lykke Lars igen. Lykke Lars, hvad tør vi at... Hvad tager vi at skyde med? Tandbørste. Det bliver en tandbørste. Kom så, hæt dig hjemme. Ja, der blev mål igen. Woohoo! Det er godt, kom så, Kaja. Jeg synes ikke, ham her målmand, han tager så meget. Ja, han tog den. Sådan der. Godt målmand. Du skal også have nogle redninger, ikke også? Sådan der. Kom så, Magda. Åh, der bliver... Er det vingummier? Ja. Er det vingummier? Må jeg se? Kom så. Åh, pas på, Kaja. Ja, det bliver skåret! Og har vi mere i? Må vi se? Kom så. Ja, det var godt! Er der nogen af jer derhjemme, der kan smide med et eller andet? Eller er det kun her i den her tossede kælder, man kan det? Må jeg se, Magda? Kom så. Kom så, Kaja. Kaja, hun hjælper simpelthen målmanden. Hun hjælper. Må jeg se, Magda? Nej, hun synes bare. Okay, Magda, jeg sætter en screening.
Så skyder du! Du skyder! Ja! Du skår! Hej, hvor er det god! Er der ikke flere? Det er blevet slut. Nå, godt så. Så bliver det spændende. Det kan være, vi kan spørge ham med Michael over ved, om der er kommet nogle rigtig fine navne til at kunne vinde det her weekendophold. Ja. Altså, der er kommet meget jo. Ja. Lad mig lige se. Det bliver spændende, hvad Lykke Larsen siger om det her. Du over for mig et øjeblik, så man kan se, hvad I laver. Nej. Men vi har mange. Vi har Lykke Lina, Lykke Lis, Lykke Gitte, Lykke Hilda. Det er hvad, hvis nu vi lige sender kameraet over til... Ja. Over til... Til simpelthen Lykke Lars for at se. Igen. Og det, om, ja, om det så gør kunne noget. Det være, at vi kunne få... der er en her. Et rigtig godt navn til Lykke Lars' kæreste. Er der en af jer, der har sådan et super godt navn? Altså, der er også en, der siger... nu skal jeg lige se, jeg skal lige finde rundt i dem her. Ja. Øjeblik, giv mig lige et øjeblik. Er du sindssygt, der er mange? Ej, det er fedt. Det er fedt, I har så mange, virkelig mange gode forslag derude. Lykke Helga, Lykke Maja, Lykke Kasper. Lykke Kasper. Sofie, hun kaster med papirkugler, aviskugler derinde. Er der konfetti derhjemme? Vi plejer jo også at have en rigtig, rigtig meget konfetti. Der er nogen, der kaster med gifler. Ej, gifler. Hey, hvem kaster med gifler, Michael? Det er mig. Okay, det blev væk. Det er fordi Michael er presset. Han leder lidt. Ja. Det var Anne Jacobsen, der kaster med gifler. Anne Jacobsen kaster med gifler. Skal jeg sætte den her ud i kajmussen? Så slår man så bare på den, ikke også? Mm-hmm. Nå, altså. Nå. Er der kommet nogle gode navne? Det kan også være, at vi bare skal tænke over det lidt mere, altså. Der er altså en i stedet her, som jeg synes, jeg har hørt. Ja. Lykke Lars fabulerer lidt om. Ja. Tror jeg godt, vi må kramme ham med Lykke Lars her. Hvad? Så er der nogen, der prøver på at fedte sig lidt til det, fordi de skal jo Lykke Rosa. Det er jo, hun har altså overtaget kameraet lige nu. Der er fælles kammer. Det var så dejligt. Sådan, så er vi tilbage hos Lykke Lars. Det må jeg så undskylde. Jeg giver det lige op i... Skal vi lige lave en fælles kammer igen? Nej. Magda, skal du med på en fælles kammer igen? Ja. 1, 2, 3, kammer! Ej, det var dejligt, krammer. Kys. Mm-hmm. Skal vi få Lykke Lars igen nu? Ja. Vi skal se, om Lykke Lars, han... Der er også kastet med kartoffelmel derude, det er ikke godt. Nej, kartoffelmel. Ja. Ej, Michael, hvem er vi ude i det kastet kartoffelmel? Det er et godt spørgsmål. Det er jo fordi, det går så stærkt derude. Det går så stærkt. Ja. Det er Gabriella, der kaster med kartoffelmel. Skal hun lige have en præmie? Ja, Gabriella, jeg ved, hvem du er. Du skal have en præmie. Det er Peter Mosgaard Larsen. Ja. Du får lige et halstørklæde her. Tutli huts. Gabriella, får din far til at skrive. Du skal have et Lykkeliga landsholds halstørklæde, hedder det. Mm. Nå. Bummelum. Lykke. Vi har en her, der hedder Lykke Line. Lykke Line. Er det rigtigt? Ja! Lykke Line! Ved I hvad, det kan godt være, der er flere, der har skrevet det. Men den, der lige fangede mine øjne her, det var Karina Andersen. Karina Andersen. Så Karina, kan du ikke skal på weekendophold. Prøv lige at se, hvor glad Lykke Lars er. Lykke Line. Ej, hvor er det fantastisk. Ej, kan jeg ikke få jer til at sende en masse hjerter derude? Magda, prøv lige at sende hjerter. Hjerter. Det er kærlighed i luften. Lykke Lars, Lykke Line. Ej, det er så dejligt. Mega dejligt. Michael, kan du se, om der er nogen, der har sendt et stort, flot hjerte, som jeg kan give en stor præmie? Skal vi holde øje med, om der er nogen, der sender hjerter? Er der nogen, der sender hjerter? Jeg synes i hvert fald, prøv at høre. Robert, han kastede med pastaskruer, og så gik der hul på posen. Ej, Robert, det elsker jeg, og dine forældre, de hader det. Det er Christina Broksgaard. Hende må vi heller nok give en gave, fordi at... Fordi... Der er pasta over hele gulvet nu. Ved du hvad? Hun skal have en lykketrold. Det skal hun. Jeg finder den.
Det er simpelthen en lykketrold, fordi du skal ud og feje alle de der skruer op. Undskyld, undskyld, undskyld. Kan du ikke lige gå hen og så finde en præmie til Pia Møller? Ja, til Pia Møller. Og lige så stille, Kaja, kom. Kom, Marte. Kan du komme op igen, Kaja? Og Marte, er I klar? Slog I jer? Nej. Der var lige et lille, lille uheld. Pyt med det, Pia. Pia Møller, hun har sendt et rigtig dejligt hjerte også. Ej, var det til mig? Var det den der? Ved du hvad? Lykke Lars, han ved faktisk ikke bedre. Det her, det er faktisk ikke en gave, Lykke Lars. Men det kunne du jo heller ikke vide noget om. Den her, og den tager vi bare nu. Det var genialt, det tog den. Det var genialt. Den her bandana, det er faktisk en gave til alle Lykkeliga-spillerne. Så den får vi faktisk til opstart, når vi alle sammen træner op igen. Er der nogen, der gider? Og Marta, ja okay, altså helt ærligt. Jeg har gået igennem et storcenter i en forfærdelig kjole, så hvorfor skulle jeg ikke gøre det her? Den her, den kan man stå på ski i. Eller så kan man være smart i den. Eller så kan man, hvad kan man mere, venner? Så kan man lave en Mikkel Hansen i den. Ja, så hvor fedt er det ikke, at I alle sammen skal have sådan en her? Kan I ikke lige give mig et lille hjerte til mig? Altså, please. Til os alle sammen i Lykkeliga. Fordi vi synes, I skulle have sådan en her. Ikke? Ja! Kan I ikke lige klappe, piger? Vi klapper. Ja. Så Lykke Lars, du skal lige finde en ny gave. Og den der må du ikke tage. Fordi den er nemlig givet væk. Jeg hjælper dig. Du får lige en tulut. Tulut. Sådan. Du får et halserklæde. Og husk at skrive. Det var Pia Møller, ikke også? Så vidt jeg kan huske det. Husk lige at skrive en besked, så jeg kan sende det her til dig. Yes. Nå, venner. Jeg tror måske, at vi er kommet dertil, hvor at vi skal til at synge. Skal vi ikke det igen, Michael? Jo. Vi skal slutte af med en rigtig, rigtig god sang. Fordi, hvad er det så? Hvad er det, Magda? Det er fordi, vi har jo sommerferie nu, og håndboldsæsonen er... Hvis det vinder sådan. Altså, det er jo faktisk blevet sådan, at man må have lov til at spille håndbold i dag, fordi hallerne er åbnet. Så jer derude, der får mulighed for det, fedt mander. Men sådan helt i Lykkeliga-regi, der ser vi jo ikke før igen i den nye sæson. Så ja, piger, kan I ikke komme med op også og lige ønske god sommer og sådan noget der? Kan I ikke gøre det? Nej. Nej. Det blev et nej. Kom, Magda. Du kan det godt. Kan du ikke det? Kom så, Musse. Ja. Yeah. 1, 2, 3. Nu. Bummelumsen. Og så synes jeg simpelthen bare, at vi skal have alle herinde, ikke? Ja, ja. Nynne og August derind. Og så prøver jeg lige at se, om jeg kan sætte noget musik på. Og husk, god sommer. Præcis. God sommer og alt muligt derude. Er der noget? Er der nogen? Ja, er der ja. Jeg gad jo godt at give alle sammen en krammer, men det kan vi jo ikke, vel? Michael, har du et eller andet, vi skal slutte af med at sige inden, eller så kan jeg lige sætte musik på? Jamen, tak, fordi I har fulgt med alle sammen i det her kældertræning. Og det har været sjovt at lave det for jer. Og i går faktisk at tænke lidt over, om det kunne være sjovt at fortsætte, så vi begynder at spille rigtig håndbold igen. Og det er så for jer sjovt at fortsætte efter sommer her. Det må I gerne skrive, hvis I synes, det kunne være sjovt, eller nogle forslag til, hvad vi laver. Og ellers så tror jeg bare, det er at sige god sommer til alle. Vi savner jer helt vildt. Vi savner jer! Yay. Og så, vi ses. Så glæder vi os til den nye sæson. Og I husk, at I har alle sammen vundet. I er alle sammen vundet. I er alle sammen vinder derude. Sæsonen 2019. 2020, den blev vundet af jer alle sammen. Alle sammen, præcis. Og så ses vi jo 12. juni til den nye Lykkekop. Det bliver sjovt. Jeg sætter musik på. Hvem hapsede mig i numsen? Jeg sætter musik på. Ja. 3, 2, 1. Kan vi høre det? Ja, jeg har ikke fået styr på musikken. Nej, nej. Det er ikke en super, super god højtaler. Men vi danser lige. Oh. Så danser vi, piger. Er I klar? Er I klar?
Og jeg kunne godt tænke mig at se, I dansede derude også. Det kan jeg. Ja. Her nede, skal du have den her på? Det er min nu. Kan du løfte den her, Kaj? Magda, kom så. Give it away. Tre skridt, Steve Vittau, Infinde, Sombra, Genovic. Nummer 1. Så Kaja, skal vi smide den væk ned i musen? Ja, det er godt. Lige sidste skud. Nå. Godt. Mere ind. Ja. Bare kan der okay. Ja. Så det.